Hej børn. Nu vil jeg fortælle jer om idealismen og nyplatonismen, og hvad det egentlig er, de tror på. Jeg vil starte med idealismen. Når du tænker på en kagemand, har du en god idé om, hvordan den ser ud. Men hvorfor er det lige sådan? Ligesom når mormor bager kager, bliver ikke alle lige perfekte, men der er én form bag hver og en af kagerne. På samme måde fungerer idealismen, hvor der er én idé bag hver hest, hund, menneske, gris osv. Så vi kan inddele disse to ting i to verdener. Idéernes verden og fænomenernes verden. I idéernes verden er alle de forme, der skaber de ting, vi kan finde i fænomenernes verden. Og det er ikke altid, at formene laver perfekte kager. Derfor er du og jeg forskellige. Så børn, nu vil jeg fortælle jer om nyplatonismen og om, hvor vi kommer fra ifølge nyplatonismen. Vi har alle en ting inde i os, der holder os i live. Det kaldes sjælen. Sjælen lever i himlen, og altså den åndelige verden. Men sjælen er blevet fanget. Den er nemlig fanget i vores kroppe her på jorden. Og det er først, når kroppen dør, at sjælen slipper fri fra fængslet, altså kroppen, og kan flyve hjem til himlen og leve videre i den åndelige verden. Så nu vil jeg fortælle en lille historie om, hvordan nyplatonismen ser verden. Og den kaldes hulelignelsen. Der var engang en mand, eller flere mænd, der var fanget i en hule. Men en dag slap en mand fri, og han tænkte, hey, hvor kommer det alle de billeder fra? Så han så op og så. Du skal ikke gå op. Han går rundt og kigger og tænker, nu bare